Hej, jeg hedder Kasper Skovmand, og jeg er ny fast mand i First Aid. Jeg er instruktør og skal ud og undervise ved virksomheder og private. Det glæder mig utrolig meget til. Jeg er 29 år gammel. Jeg har en 6-årig baggrund i forsvaret, var ved Holstebro. Jeg har været udsendt til Afghanistan i 2016, og er helt vildt passioneret omkring behandlervirket og det at undervise i førstehjælp. Jeg glæder mig til at komme ud til alle virksomhederne. Vi ses på vejene.